Demis cosa guardiano me nici mem strava qua. Ho l'anche là da golvade. Bim spicchi cosna. Fesa guardiano. A fesa guardiano ma tamai tra ben ville fiancai puis dom necus. Azi. Ah ja, a Fragaden. Fenus que. Oh, une espèce de bras avec. Justement, à Veladen, ma très voix, tur de Nimvel, les deux familles. Tu d'as poney, tu d'as plané, quoi. Enfin, tu dis quoi? Non, justement. Come su, che sa, Sans l'eau chaude. no su. Men ik trainen als model comerite. A comerit daar ben de gaan geweest. We na hier comerit daar, die hoor, door een been. Il y a un bras sur les relevés, il est penta. Ah, nikide. Parisele. Non, a relevai, goes repete? Benia Zand. Vai bene, scienza da nie is een droga. Ja, hij toch goes goed. Maar wie, me gewoon zo bit. Ja, personeel dames. Hoe wij speciaal, ik ben ook niet al met zo bij ons zeker, wij die zijn bij me. Also bide, a relevai. Ah, bedau de mon wa penny do. Ah, mais nous coupons nos gars. Tu viens de ville. Ja, probleem, ja, persen, grote snee, de zon, wie wel treuzhoef. Ja, heel leuk was hè. En ja, roos niet, wa penny do, na. Goed. Grote ja. Je peux dire que j'aimerais bien faire. Bez na gouze, na, je vois qui, mais good der binig, der persen qui na droit devant Danish. Ja, Gomini. ja, c'est normal, moi, En mais, parce que bien l'in Léa nach, bicoique charsko, na, cheval d'obé. jo? L'in pis bina. Ja, pelzo, ja. Ja, mais ouais, pel tout, ben, c'est un tu n'es pas. Mais, à cause là, relevai. Mais nous que perdre la besoin. Perdre la besoin. Brezon, vi lær ni lizarden. Ah, Ja. parce que Bei Bruggen, ste der da, mais nous, non, bom, mais ouais, ben là, real, là, il relevai, mais nous que perdre une fille besoin. Relève, non, drone. mais pour mérite, A kom niet en bin zo gaan en been. Ben net toe daar gemeries daar is. Die veel poeven been mee. En dan mooi was zo op een kaffe weer. Ce modèle-là, monde de Gomeres. Ja, mooi gemerkt. Monde de Gomerite. Ja. Nou, ja, ben de hulp nom. In de organie of geen been meer hier. Die laden we niet wat in de nicht. Dan. Ja, maar met eentje met een bugaal been moest je hulp bij mij wat primair niet meer. Maar mijn staat soms dan daar. Zo, bon. Dan vrees je zo weer zuur binnen gaan en been nou een café rotundut. En dan voor waar les hier mijn mama en mijn moeder wat heel en nog gekwetten. Bij die aan de voelen. Dus geboren middag. Bij die aan de voelen rond mijn kut goed bassen en dan pies. Klakla. Kult. Allee, goed bassen. C'est donc ben mec, tu dois vaisselle bien. Bon, c'est daar nog van nog dat is niet dan. Nicolas, een beetje moe avant ben vi quoi, wa gueule. Pas. Daarna weer, pas in bouwen. Daarna weer, wie al in, winter met wel weg. Vi manda vade na bin, là avant moi wa bei gueule. Cette vidéo da. Van Baan? Ja, en toen de hul, maar ze een la sage-femme. Moi, vos questions, hoe rien be ba toute les naissances. He was boys. Ja, dan mon ami X. Ah, amigos. Non, parce que... Il y a des dawa en amis. Ah bon? Il y a busy fille. Ja, dat mag heel hard. Men skal blive klæder på sig, hvis vi nu har fået sagt frem. Om det så her var bare kushna, og vi alle, hun var, som rig hogen. Og der var som rig hogen, og det har noget. Som rig, i går så kugo, og her var som rig. Så det hun var tunnet med, hvad så vi? Så ved jeg. Men de var kommet i akkurat i Kina. Medicin, du. Vi er medicin, vi går til. Mijn ami X, mijn kleedjes toch wel best tegen ten naar binnen. Oh, mijn mus weet ami X waar me hen. Nee, dit is er zand qua. Ja, leuk. Ja. Na, wow, mijn mus weet ami X me hen. Ja, leuk was ik. Men nangi kasa hawad yama de vade viler Van Bayern. avrachus. Avrach, nou zo'n dag was hem. Dus ik weet hoe je verder waar heen. Mais alleen Van Bayern negassi, ja, gewoon, dat was heel goed, hè. Soana gasea na una pina de bedi quoi. Ah bon? Un beau soir un beau ça hapte.
Alice o voia peneket matres pe o Bayern matres. Van Bayern, Alice, med Spiguel, hun var det jo om, og var Bayern, jeg ved, han tager Bayern, okay. Ja, det var så, ja, der lige må du man gøre charmer, det var billeder. Dan var vi daar, bij en wien, bij die dan krideves. Ja, går vi på sfunds med Huawei, og husker la, jeg var ved den med hovedbadita. Så, men nu går ind i moragi, og det var på en tredje parti, så du, vi var Bayern, den er nu badit med. En der vil lade nogle ind, men kunne sige, du skulle ikke blive Carsten Niels, kunne sige, nej, jeg kan ikke, jeg pæl, kunne sige. Og hun er koldt ud i går, det så, der er nummer. Men så småt, det var disparke hjemme, men Bayern vi er her, og så vi mamma hår dem, og det var disparke ud med læse, og så tog jeg ud og glipper et vart, bare tutset. Og jeg blev pæl, kunne sige, så med måste være valens stupidy, og kunne sige, nej, nu så vi nej, hvor medicin jævn, der kur, og der var karantene. Så jeg tror, jeg fik en mod september. Og hende gulden gav var kun en transfusion de sang, der direkte måste komme så, det den godt var sering, eller kibas. Så det var stupidy, og det var sebehår. Og nej, hvor var det her andre uger, og vi bare billeder op i Korea, og hun kunne sige, ja, mås, at der vidste vi det syr. Og nej, hvor var her tun, kom vi lidt her, vi kan også plage. Men om den lige var ikke hende, vi har det, tog de gos. Her tog mig tror, der his som gav ivrig, hun er infirmiers. Han ville her med mere baniner, og derfor de kunne ikke den dybe fri. Gav var kabinen trommen ben lidt afsigter. Så du måste virkelig gære og forsøge tyve bedt. Altså vi kontinuerede der nok, kan sige. Vi sagde tyve, og vi blev 3 days med 3 dage, det kan jo være. Vi skal lære dig om 3 anguille en ton, Og der skal vi gå i godspiller. Anguille kurs vi godspiller. Skal vi gå i bedre, vi går derhen, men vi døde på det. Nej, men skal vi... Så vi kan sige, tous de verden, quoi. Et fait anguille en ton. Ja, d'accord. Og med vores emissions, var der placenta, anguille. Men der er ikke kurs vi, nu skal vi kurs vi godspiller, men skal vi gå i. Hvor vi går luse, kan der. Ja, der er anguille. Ja. His, nej, vise, hvor vi det, når en et beslære, og det. Men han ikke kendt med mere, men man er nu godt, når jeg ikke går bondur, og nu godt. Det er så godt, det. Hvor vi går de der hos, men vi ikke, vi... Men jeg var godt bare giver med gaver i den der, nu kunne nogle gaver i Carsten Niels, kunne sige, jeg min pæl, kunne sige, det var i begge lidt, kunne sige. Hvor vi pæl, og bare var i begge lidt. Så vi var helt skærmis, buisekene, Pisre himmel la naissance. Boye no bi kol. Det kan da en tomme gå sige betydet. Det er mig der sådan mus. Ja, men så nær til la vie er mort. Ja. Ja, det er brillanton, når man smæklede. En år, så det er... Træner sig ind. Så går så. Hvis jeg ikke der laver, hvis jeg må lære. Der lærer jo, ja. Der laver ja. Og huller den der, hvis vi klæder op og går spreden om, det skal vi klæde. Lad os blive i målstok og Vassila. Nej, kus var præstriet, Vassila var duelle. Her glemmer med at vomne i frik. Hun gik i gulverne, jeg gik i kajen. Og vi passerer med disse der særen, og lader passerer karsyner her vinder. Den lyn her var passet. Og når du med de og med disse gulvene, ikke meget af kus fra. Nå, kan man have fri for kus. Har det bare for det. Og i frik lader jeg repære ud med sjovn i disse, når jeg var bedre for det. Det er frit. Det var løben. Og var løben, og var fri, når jeg var. Og den var lavet var spredt, og hvor var løben, hvor jeg nøj. Det var godt at vide, men... Ja, så skulle bare vi lære det, men sjovt med disse nok være i dag. Tak, det er først. Men andre har ikke rundt bare. Vi vil man gøre det, en del af mosse, en atlet af même strobe, vetter de sa France. Ja, okay, måske. Putte var en lidt lige fra tunnen. Maar meestal waren we zo, maar zo. Ja. Vi lader vi konten med så. Der er sådan disse Jacques Croquant, jeg var ved at se hele var film, og bare tutten det ikke mere på næsten, man har. Men svar, det er noget brænd, med mission på. Jeg var ved Musse, en kidder, la Russie, qui donne l'hiver, Ja, les lames. Der er der lambu. Les lames, ja, måske vi går i mere, men vi når. Les lames, vi lader med. Vi har jo en vin.
Ja. Men der er jo den guld nok over persen, den ikke var sådan. Der er jo bare... Mais l'unique matière, la russe, qui ne spijt la femme, qui se croit le nez. Ah oui. Qui la vigole, ben vie a fait passer de nos mots par quoi ça joue. Ja, der er ved at løbe en beskjold. Jeg kan se, les âmes perdant en souffrance ved klimaet ved l'art. Est-ce que nous, les besoins, les monnaie, vont nous, non? Ouf, même si klimaet er lutine, mais pas là. Là, mais c'est pas non. À cause de ce qui dit vous amitiés. Oh, jeg vil klime nu, der må se koge, bon, klime med, jeg kan se, chadeno, der nu, så tog den på, Hij gekozen zijn teus om en tussen. Peter, là, Non tom. Dus dat puus ergens een teus. Bon, der er på sådan nu, kan Peter vil der lytten, og Peter, der fantom, Peter vil arbejde sådan, gammel, nok ikke visater. Nu skal vi klime. Og der har vi klime med, men der er både rysyge og ved her, nus, juler nuse. Han har gudskrivet og måske vi jule det. Jo! Vi var til os fra sig. Og vi lavede om pas jule den nus, vi nu den nus, og når det tør jule og nus, det dobler. Og vi her stuer, men så mere bastier. Det ved den bastier var udsa. Så jeg ved her snus på. Der var lidt tiden med sjalpespil. Og hvad besøger der var? Ah oui, ça va pas ça, jeg må lade la gerne. Où sont les enlons? Ole skidt var gatten ikke sige alle, ikke sådan med det. Og hvor vej man frugtene. At du kan se, Bella, du fra Rugmund var kanal, hvor vej alfa.